Luna Danmark Nature sengetøj er satinvævet af fine bomuldstråd og merceriseret, hvilket giver et sengetøj, som er ekstra blødt og smidigt. For at bevare de flotte farver i sengetøjet har vi brugt reaktiv farve, som binder sig til stoffet og bevarer det flotte look meget længere end normalt. Både dyne og pudebetræk er lukket med kraftig lynlås og kan vaskes ved 60 grader og tørretumles. Sengetøjet er Økotex certificeret og grundigt kontrolleret, hvilket er din garanti for, at der ikke er brugt skadelige kemikalier i produktionen, og at der ikke er allergifremkaldende stoffer i det færdige produkt. Den gode kvalitet af Luna Danmarks produkter er ikke kommet af sig selv. Flere års udvikling og høje ambitioner om at ville det bedste ligger til grund for det nuværende sortiment af kvalitets sengetøj og laner.